swinger armen, vi svinger armen, vi svinger armen, som om vi nævner gymnastik og svinger armen. Vi svinger lidt så meget som vi kan. Så kan vi gøre med gymnastik og vipper hovedet. Vi vipper hovedet, vi vipper hovedet. Så kan vi nævne gymnastik og vipper hovedet. Vi vipper lidt så meget som vi kan. Så meget som vi kan. Så gør vi det gyld, der stikker for lidt i knæene. Og op på tæerne, og lidt i knæene. Så gør vi det gyld, der stikker for op på tæerne. Så langt op på tæerne som vi kan. Så gør vi det gyld, der stikker og klapper med hænderne. Vi klapper med hænderne. Vi klapper med hænderne. Så gør vi det gyld, der stikker og klapper med hænderne. Vi klapper lige så meget som vi kan.